lige huske at lukke døren, når du laver pølser. Jeg laver ikke pølser, jeg tisser. Sidder du ned og tisser? Er du en pige, eller hvad? Prøv, der er jo ingen toiletter ude i naturen. Men jeg sidder bare ned og tisser. Men prøv nu at høre. I naturen, der tisser vi stående. Stående, stående, stående. Du er simpelthen så skide underlig, mand. Hvad fanden er der galt i at tage en 12? Hvad er du, 13-årig dreng med på kanotur? Husk at lukke døren, når du laver pølser. Jeg laver ikke pølser, jeg tisser. Sidder du ned og tisser? Er du en pige, eller hvad? Prøv, der er jo ingen toiletter ude i naturen. Men jeg sidder bare ned og tisser. Prøv nu at høre. I naturen, der tisser vi stående. Stående, stående, stående. Du skal lige huske at lukke døren, når du laver pølser.